grunden til, at jeg egentlig har billedkunst, det var fordi, det var sådan det mest kreative fag. Ja, det er også lidt på samme måde, at det er jo et meget kunstnerisk fag. Også det med, i forhold til, at du også tager teori med til andre fag, f.eks. i dansk. Der kan du også, hvis du skal lave en billedanalyse eller noget, så har man også dertil. Man har noget ekstra viden her fra billedkunst. Der. Har jeg for det meste at starte med noget teori i starten af timen. Så derefter så begynder vi på det praktiske, og så slutter vi af til sidst med koncerten. Man får jo selvfølgelig et overemne, man skal lave, hvis det skal være ekspernistisk. Ja. Så skal man jo have et, så laver man ind, fordi man må lidt selv vælge, hvad man laver. Man er ikke sådan helt sådan koldet ned på, det skal du lave det her. Man laver et maleri, så hænger vi det op, og så lidt i slutningen af forløbet, så vælger vi så skal ud og snakke lidt om det. Hvad er det for nogle billeder, og hvordan har vi lavet dem? Så vi har lidt sådan en mini-udstilling her for os selv. Sådan emner konkret, så har vi ekspressionisme, realisme og sådan de forskellige ting, som vi selvfølgelig lærer noget om i den teori, vi har. Selvfølgelig vil vi lade sig praktisk, men vi har sådan de overordnede forløb. Altså vi også i forhold til, hvordan værgerne de bliver lavet, der prøver vi også skal starte med at bruge noget spraypaint også. Det er også lidt nyere end det gamle sådan akrylmaling og oliemaling. Ja. Det bliver også lidt mere moderne i det. Altså for mig, der jeg har en drøm om at blive arkitekt, så der lærer man jo også noget om at tegne og lidt bedre have lavet lidt styr på nogle linjer og med nogle perspektiver, der er på tegningerne. Så det også bliver lidt nemmere, og man kan blive lidt bedre til det. Ja, jeg tænker også lidt på noget arkitekt i forhold til uddannelse, men i forhold til, hvorfor jeg konkret selv har sådan valgt det. Det var mest fordi, at jeg godt kan lide den der frihed, man har, så det er sådan lidt en omgang frisk luft lige med det skoledag.